når man bliver inviteret til fødselsdag, så har man gaver med. Det har vi også. Og vi har tænkt meget over, hvad du skulle have. Nu er din kærlighed til vores nationale sangskat jo helt. Specielt den del, der handler om hjemstavn. Jylland med den svinde have. Der har jeg roet derfra min verdenborg. Samtidig er vi jo også et institut, der sådan skal følge med trendy. Og trendy hedder jo medier, teknologi, måske ligefrem håndholdt kamera. Jeg skulle være med. Når Mona er på jobbet, er hun både sød og cool. Skønt hun er født i Arnhem, hvor de ikke spiller ud. Hun er en fryd for øjet her på vores gamle skole. Hun bærer de træs med ønde, derfor siger vi: rigtige chefer kan der købes for penge. Jeg vil gerne sige ordet til Marianne Løkke. Okay. Den er grøn og den er flot. På biblioteket der står den inde ved det store format. Når vi så når til den indholdsciterende note, så kan den være lidt kedelig, men egentlig også lidt imponerende. Institutleder, formand for Nationalbiografisk Udvalg, nemlig hvem er IFA Steering Committee i min. På det næste lille gavemarkat, der står der DHD U1. Troniketer for i blikker fænder, at vi går hen, og nej, tro nej så. Mykket det findes endnu at skåde, om vi på andre sidan slottet går. Indholdet er det samme, indpakningen er lidt anderledes, og sådan er det jo med fænden. Nemlig hver i 60'erne, presskode var lidt i XS'erne. Tupier hår og bare ben i høje hele selv, når man kom fra Frederiksberg skal læse selv et dog, om performance var nu dannet nok. Man sagde, skal vi og rakte hånden nok. Men en skønne dag, du er blandt et slag, med trætter på skænke, ja, trætter på, ja. Det er sin indkomst, hvad det vil sige. Ja. Tænk på diverse opgaver inden for vores område. Det skal jeg jo sige. Drowning Mona. Nu det her jo en... Jeg troede, jeg ville have det. Det er jo bare en allegori, ikke? Altså, man skal jo tænke på, det er jo håndholdt kamera. Det er altså, Bette Midler er selvfølgelig farvet sort hår. Og så trykker vi på sådan en hyperlink, og straks springer frem. Så er det en insekt, der lige ser kun på business card på flyet. Tillykke, Mona. Og endnu en gang, nu skal vi jo have et liv, ikke? Nu tager det fire folk i liv, ikke? Ja. Mona, endnu længere i liv.